Jeg har forben. Jeg har penge. Jeg har mund. Og jeg har næb. Hvis vi spiser sure æbler, får vi begge maveknep. For selvom der er forskel på os to, så er vi gode venner, kan du tro. Jeg er dreng. Jeg er en pige. Jeg synger dybt. Jeg synger højt. Men når man kan lide at synge, betyder det jo ikke en døjt. For selvom der er forskel,